bagerst i klassen. Prøver lidt ro med mit hoved, kører to hånd uden stop. Lejren snakker, jeg nikker og smiler, men jeg hørte ikke et ord, jeg er væk i sekunder. Mine hænder under bordet ryster lidt. Ingen må se det, jeg skjuler det tæt. De siger du virker jo helt okay. Ja, det er pointen, det er sådan jeg overlever hver dag. For meget lyd, for mange blik, for mange krav. Jeg kan ikke følge med, jeg kan ikke være i min krop. Den lammer for højt, jeg kan ikke slukke mit hoved. Det kører i døgn, jeg ser normal ud, men det er jeg ikke. Jeg prøver at fungere, men jeg fungerer ikke. Venner skriver, kommer du med? Jeg skriver måske, men jeg ved, jeg bliver hjemme. Det er ikke, fordi jeg ikke vil. Jeg kan bare ikke holde til det her. Alle taler om fremtid og planer. Jeg prøver bare at komme igennem dagen. De siger, tag det sammen, slap af. Hvis det var så let, havde jeg gjort det i går. Det er ikke dovenskab, det er ikke drama. Jeg kan ikke være i min krop, den føles forkert. Jeg kan ikke finde ro, det går fysisk ondt. Jeg ser normal ud, men jeg kæmper konstant. Hvis du kan høre det, så ved du jeg forstår. Jeg vil ikke dø, jeg vil bare fred. Jeg vil ikke forsvinde, jeg vil bare blive selv. Jeg vil ikke forfinde, jeg kan ikke være i min krop.